Hej, jeg hedder Ane, og jeg skal lige fortælle lidt om, hvorfor jeg har været her på Balule så mange gange. Balule River Lodge. Vi står her på et dejligt sundownersted. Vi er på en game drive, og det er faktisk min sidste på denne her ferie. Det nemmeste svar vil være at sige, at det er bare det hele. Men det er ligesom ikke dækkende nok. Jeg synes, at det er dyrelivet hernede, fuglelivet. Det, at vores 3 guider er så dygtige til at vise os dyrene, fortælle om alt, hvad de ved omkring dyrenes og fuglenes adfærd og levevis. Det er rigtig, rigtig spændende. Altid. Der er jo ingen garantier for, hvilke dyreoplevelser man får. Fordi dyrene kan vandre fuldstændig frit her. De kan gå ind i Krüger Nationalpark, hvis de er interesseret i det. Så det er altid spændende at se, hvad dagen den bringer. Og der er aldrig 2 game drives, der er ens. Efter en game drive kan man godt være sådan lidt øm i musklerne af at holde fast på kamera, kigge godt og se sig om til venstre og højre for at finde alle dyrene. Så er det rigtig rart at komme tilbage til lodgen, synes jeg, og få en god massage, eller hvile godt ud nede ved poolen og kigge ud over floden. Det er altid spændende. Der sker altid noget nyt ved en flod, og det er altid spændende at se, hvad dyrene de har lyst til at komme forbi og lægge vejen forbi lodgen. Mange kan være lidt bange for, hvordan forplejningen er som et sted. Man har måske aldrig været så langt væk hjemmefra før. Og der kan jeg kun sige, at man behøver ikke at være nervøs. Hygiejnen er i top hernede, og maden er altid frisk og gode råvarer, og der er fokus på sund og varieret kost hernede. Tjenerne sørger altid for, at der er flot dækket op om aftenen, og kokkene sørger for, at maden er appetitligt og lækkert anrettet. Det hele hænger jo kun sammen, hvis også ledelsen hernede er gode til at få vores program til at hænge godt sammen. Og de er meget kreative, manager og trainee, til at få alle vores ønsker til at gå op i en højere enhed, så man har et godt program, der alligevel hænger sammen i den sidste ende. Jeg synes også, at det er vigtigt at pointere, at arbejdsmiljøet hernede for de ansatte, kan jeg godt mærke, er rigtig, rigtig godt. Og det går jeg meget op i, at kunne mærke, at personalet har det godt med hinanden. At de griner, de snakker, og der er altid en rigtig dejlig og god stemning hernede. Så i morgen, når jeg skal hjem, så kan jeg kun sige på gensyn, fordi min 24. rejse her i 2024, den er allerede ved at blive planlagt, så jeg glæder mig. Og måske har det vakt lidt interesse hos jer andre, så måske ses vi.